Peter Madsen er en av Nordens mest kjente tegneserieskapere, og er mannen bak Valhall-serien og Troll-serien, og er vinneren av 2 Sproin-priser. Altså, da jeg begyndte, var jeg ganske ung. Jeg begyndte at tegne tegneserier, da jeg var måske 11 år gammel. Så der tegnede jeg ikke album, der tegnede jeg sådan små hæfter, som jeg og mine venner, vi udgav. Men det er vanskeligt at sige nu, men jeg tror, jeg var vældig fokuseret på det at tegne. Og i dag er jeg mye mere fokuseret på det at fortælle. Så jeg tror egentlig, at det er blevet vanskeligere for mig nu, end det var dengang. Men dengang vidste jeg ikke, hvad jeg gjorde, så der er det ikke så vanskeligt, kan man sige. Men jeg laver mange flere skitser nu. Dengang, der tegnede jeg en tegning, og så skulle tegningen være færdig. Og det får man jo ikke til. Og der bliver man vældig skuffet. Nu har jeg lært, eftersom jeg har jobbet et helt liv med det her, at man må gøre mange skitser. Om der er noget, man ikke kan tegne, så må man lære sig. Så det tror jeg er et godt råd til nogen, der begynder, at man tegner mange skitser, og så først tegne den tegning, der skal bruges til allersidst. Er det sånn at når mange folk når de tegner, har det jo noen spesielle ting det er problemer med å tegne med, som kanskje det er hender, eller at det er liksom, at det ikke kan tegne en hest, eller noe sånt. Så er det noen ting du ikke klarer å skikkelig tegne? Det, som jeg er bedst på at tegne, det er det, som jeg ligesom kigger mest på. Jeg kigger mye på mennesker. Ja. Så mennesker, det er vanskeligere for mig at tegne en hest, eller en hund, eller en kat. Der må jeg ligesom tage ud og gøre studier i marken. Om det er en hest, jamen, der må jeg sætte mig nogle dage og tegne en hest. Det er vanskeligt. Jeg synes, det er vanskeligt at tegne ting, som har lige linjer, altså biler, huse, den slags ting. Og det er derfor, at jeg synes, det er sjældent. Altså. Så det, som jeg lige kan tegne, det er sådan som mennesker, natur, træer, fjeld. Altså, så det er det, jeg er bedst på også. Og trold. Trold og nisser og sådan, det går det bedre med, for det har jeg øvet mig i, og det har jeg tegnet efter model også. Ja. Og sånn, du tegner jo på det der sånn ganske klassisk sånn europeisk måte, som mange sånn Asterix og Obelix liknande sted, og Tintin og sånn, Lucky Luke og alt det der annet. Så er det sånn at du begynte å tegne sånt fordi det var den stilen som du best kunne, eller var det fordi det liksom den stilen du som synes var stiligast å se på og lese? Det var den stilen, som når jeg var liten, når jeg læste tegneserier, så likte jeg Asterix, Lucky Luke, Tintin, også Donald. Men den stilen, det var det, som jeg synes var top, så sådan ville jeg tegne. I dag, der maler jeg nogle gange mine tegneserier, nogle gange tegner jeg. Jeg synes, en tegneserie er først og fremmest en måde at berette, måde at fortælle. Så derfor må stilen, i stedet for at starte med en stil, så starter jeg altid med berettelsen. Hvad er det, jeg vil berette, og hvilken stil er rigtig? Og nu kan jeg ligesom tegne på flere forskellige måder. Og den der fransk-belgiske, klassiske, humoristiske stil, det er bare en af dem. Men jeg liker den stilen vældig godt. Det er en stil, som passer vældig godt til Valhall og sånt. Det gør den jo, men jeg har jo lavet andre serier, hvor den stil ikke passer overhovedet, så derfor har jeg til dem fundet andre måder at gøre det på. Så det beror på, hvad man vil fortælle. Du, som tidligere sa du at du likte å eksperimentere, så jeg
Hva er det sånn du har, når du har eksperimentert, hva er det kjekkeste du liksom har gjort, synes du selv? Det tør jeg ikke sige, fordi jeg tror det kjekkeste jeg har gjort, det er noget som jeg ikke har gjort endnu. Så jeg har næste idé er altid den man tænker på. Jeg kunne tænke mig at kombinere foto med tegning, og det bliver måske noget af det næste jeg skal gøre. Men ja, det må andre næsten bestemme, hvad der er bedst af det jeg har gjort. Det kan jeg ikke rigtig sige. Sånn, Valhall er jo liksom basert på de der mytene til sånn norrøn mytologi. Så da er det sånn at da lurte jeg på hvilken som var favoritthistorien din som du har lagt til Valhall. Og er det liksom at denne favoritthistorien din på grunn av den myter som den var basert på, eller? Altså, jeg tror min favorit, det er nummer 15, altså den seneste. Men igen, at jeg liker altid bedst det sidste. Og sådan tror jeg, det er vigtigt, at man har det. Kanskje er det ikke den bedste. Det er for, kanskje nogen anden læser, at du til eksempel synes, at den var ikke sporfin, og det var nummer 6, der var bedst. Altså, men jeg synes, det er vigtigt, når man arbejder med det, at man hele tiden synes, at det sidste, det er det, som man selv synes er bedst. Det tror jeg er vigtigt. Man skal alltid slutte med noe man liker jo ikke, at man skal liksom ikke like det der, som finner ikke det liksom. Altså det havde været vældig trist, hvis man ligesom sagde, jeg gjorde jo det fineste for 15 år siden. Ja. Altså det havde været vældig kedeligt, hvis det var sådan. Så jeg har brug for i hvert fald, måske lurer jeg mig selv, men jeg har brug for selv at synes, at det sidste har været det bedste. Fansen kan sige noget andet, men du må alltid huske sådan. Ja, præcis. Altså, og jeg synes i hvert fald, det er vigtigt, at man hver eneste gang siger, at nu skal jeg gøre det bedste, jeg nogensinde har gjort. Uanset om det bliver det eller ej, så må man have det drive, eller den intentionen selv. For hvis man ligesom læner sig tilbage og siger, nu skal jeg bare aflevere det her, og så får jeg mit honorar, og så er det fint. Altså, der skal man hellere sælge poteter eller noget andet. Altså, så skal man ikke være serietegner. Har det noen gang vært noe sånn at du har lansert det, men det var sånn at du følte at du ikke fikk nok tid når du arbeider med det, at du liksom hadde en deadline som du måtte nå, og så var det at du ikke fikk gjøre alt du ville med serien eller akkurat den historien. Jeg har været så heldig, at jeg har stort set ikke arbejdet med deadlines andre end dem, jeg har givet mig selv. Og det har været vældig vigtigt for mig, at hvis noget var dårligt, så kunne jeg gøre om det. Altså, men jeg har næsten hver eneste gang oplevet, at jeg ikke fik det til, og at jeg ikke var tilfreds, og at jeg var fortvivlet, og det er en del af jobben. Ja. Hvis du spørger min kone, så vil hun sige, at når jeg kommer hjem fra jobben, så er jeg næsten altid sur. Og de få gange, hvor der ligesom er den der store glæde, at yes, nu fik jeg det til, det blev 100%, som jeg havde tænkt mig. De er vældig få. Men det er jo de øjeblikke, man lever for. Men ofte har man en idé i sit hoved, at sådan skal det her blive. Og stort set altid. Nogle gange bliver det kanskje 90%, næsten aldrig, men det bliver måske 70% af, hvad man havde tænkt sig. Kanskje nogen anden kan sige, jamen det var jo vældig fint, men den anden ved jo ikke, hvad jeg har tænkt mig i mit hoved. Så jeg har altid tænkt mig noget storslået og fantastisk og meget fint, og det bliver det jo stort set aldrig. Ikke så fint i hvert fald. Men man må have det ønske, og jeg tror, den tegner, som er tilfreds med sig selv, meget fort, udvikler sig heller ikke. Ja. Så man må have store mål. Man skal ikke snakke om det til andre, så du skal ikke sige noget til det her, men til andre om det her.
det lyder så prætentiøst, som om man tror, man er noget særligt. Men man må have den der følelse af, at nu skal jeg gøre noget, som helt vidunderligt, som er mye finere, end hvad jeg nogensinde har gjort før. Så den tanke er der altid. Så følelsen af, at jeg ikke får det til, den har jeg jo konstant. Ja. Det er klart. Og det er kanskje bedste. Ja, nu sagde jeg, at min kone kan fortælle, at når jeg kommer hjem, så er jeg utilfreds og sur og sådan. Men nu jobber vi sammen på det billedbogsprojekt, hvor hun skriver historierne. Så nu ved hun, hvad jeg snakker om, for hun er også utilfreds hele tiden og laver om og laver om og laver om. Og sådan skal det være. Når du synes du at det har været ganske greit å jobbe med kona di, eller har det vært lidt problemer med det, eller har det gått greit mest på Mathias? Jeg synes, hun er en af de bedste, eller den bedste samarbejdspartner, jeg har haft. Hvis du jobber med andre på et kreativt projekt, så bliver du altid uvenner, og så har du altid forskellige meninger, for det er jo hjerteblod for alle, der er med. Så det er en del af gamet, kan man sige. Så, og når man lykkes med et samarbejde, som jeg synes i Valhall sammenhængende har været lykkedes, at vi har været nogen, som forskellige mennesker med forskellige ønsker og idéer, men har kunne kombinere, at vi skulle samme sted hen med vores fælles projekt. Det er det handler om. Det handler ikke altid om at have det morsomt og hyggeligt. Altså, det er ikke en kaffeklub. Altså, det er et kreativt arbejde, så det er fuld af frustration og skænderi. Men så også nogle gange følelsen af, at man det her fik vi til. Og det er det hele værd. Da tror jeg kanskje at vi er færdige da. Ja. Så da... Jeg også. Okay. Tusen tak for at vi fik lov til at ha det her intervjuet. Jamen, velbekomme. Ja. Loke, som han har tegnet i det her intervjuet. Og som du kan se, så har det blitt sykt detaljert for så liten tid. Så ha det, og håper at du har hatt det hyggelig der.